Han gjorde ikke noget forsøg på at benægte sin skyld. Han gjorde ikke noget forsøg på at benægte sin skyld. Han nægtede at fungere som fjendens spion. Han nægtede at fungere som fjendens spion. Han står over for dødsstraf for spionage. Han står over for dødsstraf for spionage. Det følgende år stemte parlamentet for at afskaffe dødsstraf for mord. Det følgende år stemte parlamentet for at afskaffe dødsstraf for mord. Regeringen planlægger at afskaffe tilskud til landmænd. Regeringen planlægger at afskaffe tilskud til landmænd. Offentlige tilskud giver disse industrier en uretfærdig fordel. Offentlige tilskud giver disse industrier en uretfærdig fordel. Fremtiden ser dyster ud for disse industrier. Fremtiden ser dyster ud for disse industrier. Huset stod i et dystert og øde landskab. Huset stod i et dystert og øde landskab. Denne ø er øde og utilgængelig. Denne ø er øde og utilgængelig. Toppen af Mount Everest er det mest utilgængelige sted i verden. Toppen af Mount Everest er det mest utilgængelige sted i verden.